Velkommen til Ponas Dagbogs YouTube. I den her video vil jeg vise, hvordan vi hækler udtagene på Misty Cardigan. Det er stykket over nakken og ryggen og skuldrene, vi hækler her. Vi starter med de tre vendeluftmasker. Så der skal vi springe første maske over, fordi de tre masker udgør den første maske. Vi skal også springe anden maske over. Så skal vi hækle udtag i tredje og fjerde maske. Udtagene, det består af en stangmaske og en halvstangmaske i samme maske, så vi får hæklet to masker i den samme maske. Og det er der en lille smule forvirrende, fordi det er det samme mønster, vi hækler resten af trøjen i. Men her, grunden til at det danner udtag, det er fordi vi ikke laver det med at springe maske over. Så her der har vi altså to masker, der bliver til fire masker. Vi hækler en stangmaske og en halvstangmaske i en maske, og den næste maske en stangmaske og en halvstangmaske. Nu skal vi til vores mønstergentagelse, så vi skal starte med at springe maske over. Så vi springer maske over og hækler stangmaske og halvstangmaske i næste maske. Og det er så der, det udligner hinanden. Nu får vi ikke flere masker, fordi vi springer masken over. Vi fortsætter på samme måde, indtil vi har hæklet det antal mønstergentagelser, som opskriften siger, vi skal. Så har jeg hæklet det antal mønstergentagelser, jeg skulle. Og der er vi klar til at lave udtag igen. Vi slutter vores mønstergentagelse med selve mønstret. Og derfor så er det allerede næste maske, at vi skal lave et udtag. Den første maske efterfølgende, og igen i den næste maske. Så vi hækler stangmaske, halvstangmaske i den ene maske, og stangmaske, halvstangmaske i den næste maske. Og så får vi igen to masker, der bliver til fire masker. Så fortsætter vi med vores venstre gentagelse, hvor vi springer en maske over. Stangmaske, halvstangmaske, spring over, stangmaske, halvstangmaske, og så videre. Til endnu et mønstergentagelse, eller til endnu det udtag, undskyld. I næste maske, hvor vi hækler en stangmaske og en halvstangmaske. Og det samme ved den næste maske, stangmaske. Halvstangmaske, så vi springer over og springer maske over, så vi får maskerne, der sidder lige ved siden hinanden, så der sidder fire masker i to masker og giver udtag. Vi fortsætter med vores mønstergentagelse, springer masken over, stangmaske, halvstangmaske, springer over og så videre. Så møder vi dertil, hvor vi har en maske tilbage. Udover den tredje vendeluftmaske. Vi hækler også et udtag i den sidste maske. Og her får vi igen udtaget, at der ikke er nogen oversprunget maske, og at vi hækler to masker i den samme maske. Og efter stangmasken i tredje luftmaske, så er rækken færdig, og vi er klar til at vende og hækle videre efter samme metode. Jeg håber, at du har fået noget at se videoen, og jeg håber, at vi ses igen en anden gang. Tak fordi du så med.